Ja, kom så. Ja. Næsten bedre end sofaen. Bortset fra, at Anne hun tykker drøv. Og når Anne tykker drøv, så skal det gylpes op igen. Det giver sådan en dejlig lyd. Jeg ved ikke, om det kan betegnes som sur opstød. Men der kommer i hvert fald en træls og døver ud af munden på hende. Anne, det er altså ikke... det er dårlig ånde, der vil noget det der. Hun ikke bliver udsat for. Jamen, vi siger godmorgen i stallen. Og der er jo... Ja, der er lys på, så der er lidt scary eyes her. Men Anna, hun har fået en ny veninde. Thea. Black and white her. Til dem, der sagde, at det her det var umuligt, så tag den.